Og velkommen til. Jeg hedder Else O, og i dag vil jeg sætte fokus på, hvordan at man bruger glidecreme på en mand. Rigtig tit så får jeg det spørgsmål om glidecreme. Er det ikke kun sådan noget, man skal bruge til kvinder? Og hvorfor skal jeg bruge det som mand? Og hvad er nu det for noget? Og hvordan kan man bruge det? Det jeg oplever, eller det jeg vil anbefale, det er, at alle bruger glidecreme. Uanset om man er alene, altså bare dyrker sin egen seksualitet, eller man er sammen med en partner. Som mand kan du bruge glidecreme på flere forskellige måder. Det kan enten være, hvis du skal have samleje med din kvinde, eller hvis du skal være sammen med en mandlig partner, at så bruger man glidecreme for at få tingene til at glide bedre. Det kan også være i forbindelse med intim massage eller med forspil, at hvis at man gerne vil stimuleres på penis, at det kan godt være lidt svært, det der med, at skal man spytte på penis, eller for at få tingene til at glide bedre, hvis man gerne vil give sådan et håndjob, at man gerne vil onanere, at så brug glidecreme. Brug glidecreme på hånden, og brug det til at stimulere penis med. Massere penis, massere penishovedet, massere skaftet, massere ned omkring testiklerne. Altså på den måde gå på opdagelse. Brug det lidt som sådan en massageolie. Og være nysgerrig på at stimulere underlivet. Altså stimulere mandens underliv. Stimulere hans penis, hans testikler, mellemkødet, ned omkring anus. Og sørg for, at der er glidecreme, som gør, at dine hænder, dine fingre, de kommer til at glide lettere hen over huden, og derved lettere kan stimulere penis. Hvis det er, at man skal have samleje, så kan man jo putte glidecreme på penis. Man kan blotte penishovedet, og så bare direkte berøre penishovedet, som jeg vil være sart at berøre, hvis det er, at man ikke har noget glidecreme på. Men glidecreme gør faktisk, at følelsen bliver mere intens og ikke sådan ubehagelig, som hvis man direkte med hud mod hud. Så vær nysgerrig. Brug glidecremen som mand, både ved onani, men også sammen med din partner. Det kan være, at din partner vil massere dig på penis, på testiklerne, og det gør man tit nemmere, når der er glidecreme. Også i forbindelse med rejsningsproblemer, altså hvis du er mand og oplever, at du ikke kan få rejsning, så kan det også være en fordel at bruge glidecreme til at stimulere og massere en penis, der ikke er stiv. Det kan godt være lidt svært sådan at finde ud af, hvordan skal jeg lige berøre en penis, der ikke er stiv, men en slap penis er jo ikke følelsesløs, bare fordi den ikke er stiv. Penis den er jo fuld af følelser, og den er meget følsom, og også omkring penishovedet, selvom at man ikke har rejsning. Så derfor kan man godt få rigtig meget ud af at blive stimuleret og blive masseret på penis, selvom den ikke er stiv. Så brug masser af glidecreme, masser penis i hånden, masser testiklerne og lav sådan en intim massage af området i og omkring penis, sådan at man har fokus på at gøre det så behageligt og nydelsesfuldt som muligt. Det kan godt være svært for nogle mænd at skal modtage sådan en massage, fordi at det kan være svært. Det der med, at man måske ligger og spekulerer på, kom nu op og stå, kom nu op og stå, kom nu op og stå. Men hvis man kan se bort fra det, og så bare kan lukke øjnene og fokusere på nydelsen, fokusere på berøring, at så vil man også opleve, at det bliver en rigtig dejlig oplevelse, selvom at rejsningen udbliver. Men pøj pøj med det, og tak fordi, at du var med. Ha' en fortsat dejlig dag. Hej.